Hej alle sammen og velkommen til den her video. Vi har fået endnu en mystery box, og min far er med i dag. Hej. Så jeg tænker bare, at vi får den åbnet. Stikker min hånd ud, og så vil vi hvad det første der er, jeg får fat i. Dadler med... Sour watermelon. Sur vandmelons dadler. Skal vi så ikke? Så følger jeg lige den. Så kan man altid høre det. Og dufter. Det er i hvert fald vandmelon. Nu smager Ja, jeg vil godt have en hel. Jeg tør godt tage en hel. Ja, i hvert fald sour. De er sour. Ja, det er godt sylvester. Nå. Altså, vi rater, eller hvordan fungerer det? Ja, ud af 10. Ja, jeg tror, vi er på en 6'er. Lidt over middel. Jeg vil til en 7. Alright. Det er bare stikke hånden ned, vil du? Jeg vil meget gerne stikke hånden ned. Undskyld. Tabak Original Craftsman. Det er den deodorant stik. Det tror jeg, du har ret i. Ja. Jeg tror, der sidder lidt ekstra på her. Så. Det er din. Bro, skal vi give den til Sigurd? Jo. Ja. Den lugter også bare sprit. Den lugter bare sprit, men den er ikke så god. Ja. Vil du stikke hånden ned? Det vil jeg faktisk skide gerne. Det her, det er spændende. Det ved jeg ikke, hvad jeg er for noget. Nej. Toxic Waste. Toxic Waste. Jeg tror, det er noget mere sur slik. Red Sour Candy. Den kræver også en kniv. Jeg har set video med det, at det skulle være ret surt. Mega surt. Og jeg har også på, at der er sådan forskellige levels af... What the hell? Fordi de burde være meget sure. Ja. Nu er det ligesom noget surhed, der melder sig. Og det er bare, Ja. Videre, det er mit ord. Nej, det er mig. Jeg er gæst. Nej, det er mit ord. Ja, det er også spist. Vi skal have noget andet. Ja, nu er det Elephant Spear Cheese. Lad os se. Den ved jeg, du er rigtig glad for. Dem her er jeg rigtig glad for. Elephant. Pretzel. Så Stykker. Hvad er det egentlig lavet af? det er sådan nogle smadrede pretzels. Det er jo brød. Det er jo tørt brød. Det er knækbrøds pind. Ja, godt. Det næste, vi skal smage på, er... Det tror jeg ikke, vi gider at smage på det her. Jo. Er det ikke det, den går ud på, det her? Press, sleep, corn, active skin and mind. And mind? Så det er sådan, Hvordan bruger man den til mind? Og så skal du berolige dit hud. Ja, det gider vi ikke på. Vi smører det på katten. På. Jeg finder noget tilfældigt. Nå, det var noget, der kunne drikkes. Hvad der? Sparkling bubblegum. Chubi chup. Chupi chups. Her er det 2 kopper. Dufter ikke rigtig af noget. Og det der. Skål. Det smager rigtig meget slikkepind. Men det er vel også det, de er kendt for at lave. Altså... Den er sådan lidt af slikkepind, men den er lidt kedelig. Den er lidt kedelig. Det smager lidt af kedelig slikkepind. Jeg synes, den smager rigtig meget af slikkepind. Der står cherry bubblegum flavor. Det har de ramt meget godt. Skal vi bare gå videre til den næste? Ja. Hold nu af. Og så vil vi få. Den smager her godt, denne her.
Den er vildt god. Working hands. Det er sådan noget til Arbejdende hænder. folk med sådan smadre hænder. Det er sådan, de bare... Ka-ching, hvis I kan se det. Er den allerede blevet brugt? Det ved jeg ikke. Det er nok en tester, vi har fået med. Så tager vi lidt af det her snask her. Prøv at lukke til det. Nå, jeg tror jeg har haft den en gang før. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor godt den virkede. Men nu prøver vi den. Så kan det være, at vi lige skal have en update om et par uger, hvordan mine hænder ser ud. Working Hands Hand Cream. Ja. Ja. Er det ret? Jeg lukker øjnene. Pineapple. Der er noget mere spiseligt. Det tørre ananas. Og godt, der var et billede, var. Eller... Hvor mangler man tørre ananas? Ja, tørrede bananer. De der tørrede vinkruanger. Altså... Okay, hvis det her er sådan en ananas-skive, ligesom dem fra dåse, så er den eddermame krøvet. Altså, som man siger. Og skål. Soft and chewy. I hvert fald chewy. Ligesom dem der, fordi der er små pakker, hvor der er sådan små firkanter i. Mm. Det er spændende, for er de faktisk heller ikke. Nej, det er faktisk ikke. Hvad rater vi mod 10? Nå, bra. Hvad rater vi mod 10? Hvad vi rater ud af 10? Ja. 4. Ja. Nå. Come on, altså. Hvad er det? Det er noget med vitamin C, kan jeg se. Det er sådan noget, du putter i fjeset, efter du har barberet dig. Men vi barberer os ikke. Det er kun Sigurd, der gør det. Han har skæg, eller? Nej, men man kan godt barbere sig alligevel. Den flytter lige over til en. Over til ananasen. Så en ny, vi skal også igennem det hele. Eggs. Giv mig for helvede. Nej. Ydi Toilet Fresh Green Mojito with Earthy Cedarwood. Wild. Det er den fra Fyn. Det er en Ydi Toilet, og den er wild. Åbn den nu. Ja. Må jeg få den? Ej, den er flot. Vent lige op, så man kan se den. Jeg har set, man gør på YouTube. Ikke i hovedet på mig. Pas på kæden. Few moments later. Den er græs. Den er i hvert fald vild. Vi også gerne have noget. Nu er det jo heller ikke fordi Axe sådan nogensinde har været kendt for at være... Parfume. Det er mest deodorant. Hvad er det deodorant også kan? Lugte af... Så det der med duftevand har Axe altid ligesom været kendt for. Ah, den er ikke... Er der overhovedet flere tilbage? Det er jo ikke en, jeg vil bruge den der. Vi skal jo rate den, for fanden. Jeg vil ikke gå med den der. Duften ud af 10. Hvad synes vi ud af 10? Minus 3. Nå. Det var altså sådan skidt, altså. Radins Face Room. Effective for dull and tight skin. Okay, vi tager den næste. Ved vi ikke, altså. Jo, så har vi denne her. Jeg skal lige se. Hair and skincare for men. Natural and vegan. Rub. Her er en skincare for mænd. Der står for mænd. Er der overhovedet mere tilbage? Ja, der er en sidste ting. Og den er til mig. Nej, jeg skal også med. Tyrkisk peber. Det er faktisk min yndlings lakrids. Så lad os få den åbne, og lad os smage på den, som man siger. Og vi venter. Er vi klar, vi til at taster den? Skål. Men så er der jo ikke så meget andet tilbage at sige end... Like og subscribe og kommenter og del, hvis I vil se flere af dem her. Og jeg tænker bare, at vi ses i næste video.
håber, det smager Jeg får noget. lige noget behind the scenes. Eller... Vi håber så,